Velkommen til en rejse til den lykkelige planet. Jeg hedder Morgan Gersdorff, og jeg er mental coach, og jeg vil være din rejseleder. Denne CD vil sætte gang i en afslappende, ilende proces, hvor dit selvværd og din selvtillid dyrkes. Der skabes ro og harmoni i dit indre. Du vil opleve, at det føles som om kroppen udskiller mere serotonin og flere endorfiner. Du vil opleve en glad lykkefølelse i hele din krop. Denne CD indeholder alfa-frekvenser og hjælper dig med at fungere bedre. Så rigtig god fornøjelse med rejsen ud til den lykkelige planet. Vi ses på bevidsthedsmedicin.dk.